4. Line! Det bliver da værre for skoene. Ej, du skal ikke skole på det. Niklas! Det er fede face. Niklas, hvad mener du? Nej. Ej, hvor er fast for Og indtil videre har Line. Ej, det er jo snyd. Nu blev Line rivet af. Nu strittede Line jo. Nej, for Ken har ikke det alt sammen på. Ordentligt på. Tak, Ken. Kan du lige Go, Line! Go, Line! Go, Line! Har du ikke på den? Nej, det er fordi Linda skulle lyne den ud. Op. Nalle er det så lidt lettere at få på. Ja. Hallo, det er jo ligesom sådan lidt unfair. Ja, så skulle vi næsten starte på en ny. Ja, så skal vi næsten starte på ny. Ej, altså. Ja, prøv at se lige, hvis den skulle både din job og den anden på. Det er jo lidt for Line. Ja, Line bare. Luk Martin. Så kunne jeg bare lade være. Luk Martin. Ja, det var Martin. Hvis man ikke spiller over den her. Kan du endelig med de der Line, det er en nederdel. Ej, var du endelig, Line. Så mangler du bare trøjen også. Og skoene. Hvor er det godt? Nej. Ken, kæft, du er cool. Det er bare så sjejt. Ken med guldskoene. Hvor kustent! Ja. Hyggeligt. Meget hyggeligt. Jeg er blevet spiselig. Sådan. Line, der skal penge. Og så har du nogle sko. Tak. Line. Det er tørklæde på helvede. Line. Line, du er... Line, så er det skoene! Ja. Line, det skal lukkes!